Hey gutter, nu er det blevet tid til, at vi lige skal kigge på det der videoværk omkring cosplay, der nu kan køre i stak med et dåseblad og så videre. Vi har sat et par traktorer ind og en snitter ind til at køre majsinsalasen hjem til vores silo. Og så vil jeg lige vise jer, hvordan at I sætter det op til med dåsebladet, så han kører i stak dernede. Der er lidt ulemper ved det. Der er nogle siloer, de ikke rigtig kan håndtere med det dåseblad. Det er blandt andet, siloen skal være enkelt siloer, du sætter. De kan godt køre i åben siloer også, og planmark siloer, men siloer, du sætter, som er kompleks, der er bygget sammen af to, det kan de ikke finde ud af, og jeg skal nok lige vise jer, hvad det er, han laver. Og hvad det er, der går galt. Nu skal vi lige have ham her til at overveje at køre hen og læse af i den silo, han nogle gange skal læse af i. Og så får vi dåsebladet derefter til at jævne det ud i stakken. Og den første vogn er ved at være på sporet af, hvor at, den skal læse af. Nu får han det kastet af. Så venter vi kort på nummer to, han har været her, og kaste hans læs af. Så har vi langt om længe fået nummer to herhjemme og smidt lille læs af til os, så vi kan få gang i ham med dåsebladet. Vi har fået lidt installage hjemme i siloen. Vi vil have ham her, fætteren her, til at simpelthen at køre jævn det der for os. Det du gør, det er, at du går ind. Det kræver selvfølgelig, at du har dit cosplay installeret. Selvfølgelig modde, det ligger jeg ved i descriptionen, så I kan få det ind. Senest version 7.1.23 mener jeg, vi kører på nu. I går over på Escape, så skal den selvfølgelig lige save, bare for at være træls. Går op i jeres normale menu, hvor I vil have den til at køre. Og vi finder lige vores traktor, den har vi der. Vi er hoppet ind i vores traktor, som vi vil have til at køre i stak nummer 1 her. Det her, det er to siloer, der er sat ved siden af hinanden. Det er ikke et kompleks af to siloer. Et kompleks af to siloer, det kunne de som sagt ikke finde ud af, og jeg skal nok lige vise dig til slut i videoen, hvad problemet det er. Vi trykker Escape, vi har fundet vores traktor, han står klar her. Vi vil have ham til at køre i stak her, vi creator et job til ham, hvor vi går op og vælger Cosplay Silo Work. Du har jo selvfølgelig GoTo også, men det er ikke den. Cosplay Silo Work, park positionen du har her. Det er, hvor du vil have ham til at køre hen og parkere, når at der kommer en vogn, der skal bakke ind i siloen og ud og alt sådan noget, så de kører ind i hinanden. Den har lavet, eller den holder der, så vi tager og trykker på parkposition og trykker på vores traktor. Og dirigerer pilen i den retning, vi cirka vil have ham. Det er der. Så er parkpositionen sat ind til ham. Vi flytter lige den her lidt. Sådan. Og så vil vi have ham direction in the silo, der vil vi have ham til at køre forlæns. Vi kan også få ham til at bakke ind, hvis nu for eksempel vi havde en pakker i røven på traktoren, så den kunne køre trummel med den. Men vi har valgt en traktor med vægtklods i bagenden og et omkring 4 meter dåseblad i snuden, så det vil være en forlæns operation det her. Waiting for unloader. Hvis du har nogle rigtig kæmpe siloer, så kan du sætte den til, at når vognen der kommer med din næstlæs installage, at så må ham her med dåsebladet parkere i siloen, men så skal det være nogle temmelig store siloer. Så jeg sætter den til parkposition, så bakker han ud af siloelementet, så han er fri for at være i vejen for de andre. Når du har sat de små ting herop, peget på din silo selvfølgelig, det er silo 1 herovre, bum, så er han klar til at køre. Silopositionen, det er bare ind i den silo, du vil have. Det er ikke noget rute, du kan gemme dem her, så hver gang du skal installere og så videre, jamen, så sætter du lige det her op igen, og det var kun nogle split sekunder. Når du har de to positioner ind, park, siloposition, forlæns ind i siloen, hvis du kører med dåseblad, hvis du kører med pakker, baglæns ind i siloen, og hvor du vil have ham til at vente, når der kommer traktor med læs, så trykker du bare startjob. Og så skal I se her. Så skal han åbenbart lige lave en rundkørsel for at finde ud af, hvor han er henne.
Det må han også gerne. Og nu vil vi lige se, at han kører, så har jeg lige noget andet, jeg skal vise jer sammen med det her. Vi venter lige at se, at han skubber op, og det gør han helt sikkert nu. Nu har han lokaliseret hans silo, og så går han ellers bare i krig. Bøffer derudad. Og han skal nok fylde den helt op og komprimere den. Det behøver man ikke at være i tvivl om. Og nu venter vi selvfølgelig at se, at der kommer en vogn også, så vi kan se, at han kører væk. Vi lader ham lige tage et træk mere, bare for syns skyld og for lydens skyld. Se, han kører tæt til siloen her. Hvis du af en eller anden årsag vil stoppe ham og tænke over, nej, så skal jeg optage ruten igen. Det skal du altså ikke. Hvis du åbner din cosplay-menu, så kan du stoppe ham her på pilen her, og hvad hedder det, du kan vælge, lad os nu sige, du sætter andet dåseblad på, eller du for eksempel tager traktoren med tvillinghjul, så den er væsentlig bredere end dåsebladet, så kan du simpelthen bare bobbe den op her, så kan du godt se, så kommer de røde streger, så kan du for eksempel lave en 5,5 meter bred, hvis du har ekstremt brede tvillinghjul på, så kan han stadigvæk styre det, uden han kører ind i siloelementerne, så der er altså tænkt på det hele, det er rigtig genialt. Og herinde kan du også vælge, hvor du vil have ham til at parkere hen. Alt det her kan du gøre on the fly, uden der sker noget ved det. Det næste, vi lige skal se, det er, vi tager lige Escape-menuen, og så går vi ind i Cosplay med traktoren og tandhjulet. Selvfølgelig, Cosplay, en traktor og tandhjulet. Hvis så du scroller helt til bunden, så har du en menu hernede, der hedder Debug Settings. Vehicle Debug. Hvis du slår det til, og det gør vi nu, så sker der en hel masse. Vi saver lige. Så kan I se, hvad det er, han scanner på. Og I kan se de baner, han kører på i siloen, hvis I vil se, hvorfor det driller et eller andet. Men så kan I se de tre baner, han cykler imellem. Hvor han kører hen, hvor han bakker hen, og hvad han egentlig scanner for at holde øje med, om der er ting og sager i vejen for ham. Den røde ring herudenom, som I kan se nu, den røde streg, det er, at lige så snart der kommer en vogn med en silage, så snart den er inden for det der røde område, så vil ham her nu vælge at køre over i parknoden, der er derovre til venstre, og parkere der, indtil der er læsset af. Det venter vi lige at se på, for der er en vogn på vej nu. Og det samme gør sig gældende, hvis nu du spiller med en masse gutter, og I selv kører fra, men ikke gider at køre i stak, så når I er inden for det område, selvom det er jer, der sidder i traktoren, jamen så kører han altså også til siden og venter på, at I har læsset af. Det er ikke kun, hvis det er autodrive eller crossplay-vogne, der kommer. Vi fast forvarter lige lidt her og venter på ham her. Han kommer herhen og læsser af. Nu har vi en vogn, der nærmer sig. Læg så mærke til, hvad der sker. Nu stopper den ved den røde bjælke, og hvis alt det er, som det skulle være, så skulle ham her gerne køre over i park node, og I kan også se dernede, den skriver nearby unloader, ADR 6R52. Kører han simpelthen sin vej nu. Nu kører han over i park noden, og alt det der, det er noget, han selv finder ud af, når du har sat dit punkt med, hvor han skal parkere og alt sådan noget. Det styrer han fuldstændig selv, så det er altså virkelig blevet lækker og nemt at have med at gøre. Der må man skulle sige, her har de godt nok, der de godt nok taget sig sammen. I samme øjeblik, han holder stille, så tager 6-52'eren over, og simpelthen bakker ind i siloen. Jeg ved godt, det er lidt langtrukken det her, men vi venter altså lige og kigger. Så har han fået den tømt. Nu stikker han af. Og så vidt jeg lige er med på, så skal han uden for det røde areal, før at... Så begynder han at køre i stak igen, indtil den næste vogn kommer. Og så fortsætter cyklen selvfølgelig sådan, indtil halvøjsager, det er fuldt. Nu skal I bare se. Nu kan han ikke mærke ham mere. Bum, så tager finten over. Og så er han klar til at køre i stak igen. Uden vi skal røre en finger af nogen som helst start. Det er simpelthen fantastisk, det her. Jeg vil lige finde en dobbelt silo, og så vise jer, hvad problemet det er, og lige nogle få siloer, hvad han egentlig også kan køre i. Men som I kan se, så tog han afsted her lige så fint. Vi kan lige gå ind for en gang til. Se cosplay med tandhjul og traktor. Vehicle debug i bunden af den, I skal slå til, hvis I vil se, hvordan han agerer her. Nu har vi slået det fra. Vi er med alt det der. Jeg placerer lige nogle siloer, og så kigger vi lige kort på de forskellige siloer.
Nu har vi en af de her fra Lizard, de nye her, fra biogasanlæg. Vi prøver lige at tage sådan en, og så smider vi den her utilfældigvis på marken. Så der har vi to, der er bygget sammen som en. Og det er simpelthen der, vi har problemet. Nu skal vi prøve at se, nu kører vi lige over. Og så får vi også lige optaget en gang til, så der slet ikke er noget som helst at være i tvivl om. Sætter vi ham lige her, hvor vi lader som om, vi vil have en parkposition til ham. Så gør vi lige det hele en gang til. Derind. Vi har vores fendt. Vi vil create a job. Vi vil i cosplay silo work. Vi vil have en parkposition. Den sætter vi her, hvor vi holder nu. Sådan der. Og vi har en siloposition. Ser du, nu kan I godt se problemet. Der er to siloer her, men I har kun to streger. Hvis det der, det var rigtigt, så skulle den midterslinje jo være markeret op med to striber også, som vi havde skillerummet mellem siloerne. Det har de ikke formået at lave, og det er altså ikke dem, der har lavet crossplay. Så den her agerer som en silo. Nu skal I se, vi har sat den til forwards og parket silo. Vi starter jobbet, fordi det er sådan set klart nu. Nu skal I bare se her. Så går vi ind igen og slår vehicle debug til, så I kan se, hvad det er, vi snakker om. Så er der ingen grund til, at I sidder og døver med sådan noget. Nu skal I se her. Og en eller anden årsag fik vi så ikke lige det aktiveret. Det kom der. Nu skal I prøve at se. Kan I se der? De agerer som seks baner her, de siloer. Helt op ad siloelementeren. Så han kan ganske enkelt ikke køre her i. Han kan ikke se, at det her det er... Han tror, det er en stor silo. Det der, det kan vi så sige, det er så fordi, den er placeret herude på jorden. Det er sådan set underordnet. Men fakta det er, når at han er tændt, så kan han ikke finde ud af, at det skillerum der, det er noget, der ikke er der. Se, han kan ikke køre der. Så det er I simpelthen er nødt til. Og så i øvrigt, så det der hjørne, hvor han skal vente på vognen, det er i den forkerte ende på de her store siloer også. Det skulle jo være heroppe. Så det I simpelthen er nødt til, og det er altså meget, meget vigtigt for at få det til at virke, siloer. Det eneste I kan sætte, det er ene siloer. Han kan også godt køre i sådan en her. Han vil skubbe noget ud over enden til at begynde med, men han får den fyldt op, og så må I fjerne det ved bagenden til sidst, for at få, hvad hedder det, for at få den lukket med plastik. Det er ikke et stort problem. Den her model, den kører han upåklageligt i. Vi kan godt prøve at sætte en af dem op der. Og så har vi jo, hvis I har nogle af de her marksiloer, som er blevet lavet af diverse folk, sådan som den der, dem kan han altså også godt køre i. Dem fra Majs Plusen kan han også køre i. Sådan en som den her, der vil han også skubbe lidt ud over enden, indtil han begynder at lave puklen. Så skal I fjerne et lille bitte kun ved enden, inden I lukker den. Men det er simpelthen, det er bagateller. Det er ikke noget, der betyder alverden. Nu har han så kørt herover og holdt i vejen, fordi han er forstyrret over de siloer der. Men vi kan lige prøve at sætte op ved den herover en gang til, og så tror jeg simpelthen, vi vil runde af med det her. Linket til, til den nye cosplay, som sagt, det følger med i beskrivelsen nedenunder videoen. Og så håber jeg egentlig, at I får lidt fornøjelse ud af det, hvis I ikke allerede har det. Vi går ind og laver en rute til ham her, creator job. Vi vil have hans parkeringsposition, den skal være der. Og sådan der. Nu kan I også se, nu har vi en lille silo her med to blå striber i. Den anden deroppe, der er markeret, der er to ude i sideren, men ingenting på midterelementen. Det duer simpelthen ikke. Og så skal vi have ham ind i den silo her, så må han egentlig selv finde ud af resten. Vi har sat de to punkter. Forwards med at skubbe installation ind, og parkpositionen. Vi trykker start. Så skal han nok lige kloge lidt rundt her, inden han finder ud af, hvordan det ledes. Og det skal de åbenbart, men de finder ud af det. Vi går lige ind og slår debuggen til. På den her også. Sådan der. Sådan der. Ind under crossplay under traktoren. Nu kan I se, der er tre baner, hvor han vil skubbe ind i den silo her. Og de passer. Der er ikke noget med, at han kører ind i siloelementeren og alt muligt pjat. Så længe I bare bruger enkelt siloer, det er lige meget, hvor brede de er. Det skal bare være enkeltstående siloer. I kan godt sætte 10 op af hinanden. Det betyder ingenting.
De skal bare have deres egen silovage, så multikomplekseren kan ikke bruges til det lige nu. Nu er jeg sgu ævlet nok om det. Har I nogle spørgsmål til det? Så må I smide dem, hvad hedder det, hernede under. Og ellers så hit the like button, hvis I vil se noget mere af det her. Jeg planlægger nogle andre omkring det, den nye cosplay her kan. Men lad os se, hvad I synes. Kom med nogle kommentarer. Stil nogle spørgsmål, så prøver vi at løse det, der kunne være problemerne for jer rundt omkring. Så er der ikke mere at sige til det. Tak for den her gang, gutter. Happy farming.